Jeg er en af Danmarks største bloggere, og jeg lever af at være på de sociale medier. Mit privatliv er crazy, men det skal ikke sætte en stopper for min karriere. Rigtig få mennesker kan leve af at være influencer i Danmark, men jeg er heldigvis en af dem. Der er branded Astrosen, og så er der Astrid i virkeligheden, og det kan sgu godt være svært at navigere rundt i. Jeg hedder Frederik, jeg er 18 år gammel, men alligevel er jeg kun 17, og jeg går ikke til sport. Min succes kom rigtig hurtigt, men jeg er også bange for, at den kan forsvinde lige så hurtigt igen. Hey guys, welcome back to my channel. Mine videoer har millioner af views, men jeg føler stadigvæk, at jeg skal kæmpe for at have en plads i den her verden. Forleden nat vågnede jeg ved, at hun skreg så højt, at han fløj ud af værelset, gennem luften og ind på værelset. Jeg har fået en af de største muligheder i min karriere lige pt. Jeg har fået muligheden for at komme til en casting hos en af Danmarks bedste castere, hvilket er en kæmpe opportunity for mig og det, jeg gerne vil med filmbranchen og tv-branchen, og jeg håber virkelig, at den kan få mig en ny retning og skabe nogle nye muligheder for mig. Det er fjerde nat i træk, at blive vækket på den måde. Jeg er så træt, at efterhånden føles som tortur ikke at få mere end 3 sammenhængende timer. Jeg føler personligt, at de sidste par måneder har været sindssygt udfordrende, både sådan personligt og arbejdsmæssigt. Jeg har ikke haft så mange jobs på arbejdet, og personligt er der bare sket så mange ting. Men når det så er sagt, så har jeg også været ude at rejse. Jeg har været i Milano med Fenty Beauty, og jeg har mødt Rihanna, som har været en sindssyg oplevelse. Så jeg har jo lavet en masse spændende ting. Og jeg håber jo så, at det her det bliver en ny spændende ting, der åbner nogle helt nye døre, nogle helt nye veje for mig og min karriere. In 2 hours approximately, I'm doing something that might be life-changing. And the nurse was starting to settle in. Calm down. You can do this. Til casting i dag, der skal jeg ind og vise de bedste sider af mig selv, og jeg skal vise, at jeg kan finde ud af at være forskellige karakterer og samtidig bære dem igennem og være overbevisende. For mig er det her en gigantisk mulighed for ligesom at starte noget nyt og ligesom få lov til at udforske noget, som jeg rigtig gerne vil udforske, altså skuespiller, drama og tv-verdenen faktisk. Så det betyder rigtig meget for mig, og derfor er jeg nok også lidt, jeg vil ikke sige nervøs, men jeg er spændt. Hej, din fisse. Har jeg nu nudler? Jeg tænkte på, at vi skulle sættes ud til altanen. Ja, lad os det. Det er åndssvagt, det er så koldt, synes jeg lige pludselig. Jeg synes bare, det er mærkeligt, ja. Hvad så, musen? Nå, men skal du høre? Jeg vil gerne høre. Det er fordi, jeg er blevet tilbudt at være med i sådan et radioprogram. Radioprogram? Ja, der hedder Er du Sunshine? Men det, der er med det, det er, at mange af dem, der er derinde, det er sådan nogle, der er til fyre. Ja. Det er sådan live, det hele. Og det bliver live? Ja. Og du ved, hvis jeg får et spørgsmål, Frederik, hvad så med dig? Er du til fyre, ikke? Så et eller andet sted, så vil jeg jo gerne have det spørgsmål kommer, så jeg bare kan være sådan her, ja, fuck, det er jeg, altså. Ja. Men alligevel, så gider jeg jo ikke. Nej, det er ej, for fanden. Jeg tror, jeg har vidst, at jeg har været til fyre i et par år. Jeg kan huske, at det var dengang, jeg kom hjem fra efterskole, som der var jo bare 16, der begyndte jeg at tænke ret meget over det, om det var noget, jeg var. Jeg ville jo vildt gerne ud med, at jeg er til fyre, ikke? Ja, men hvorfor har du ikke bare lyst til at lave en video om det? Der er du selv herover, hvad det er, du siger og gør. Du ved, sådan, så kan folk tænke, at han sætter en ekstra reklame ind, et eller andet, forstår mig ret. Så er der lige hate over det. Så er der kommentarer, så er der alt muligt. Så tror folk kun, jeg laver den for at få opmærksomhed, du ved, laver sådan en rigtig træk-agtig. Altså, det ville være så meget lettere, hvis jeg bare ikke var noget på de sociale medier. Ej, har du set Frederik, han har lige min gamle klasse, du ved, sådan noget. Fuck, jeg kan det ikke. Nej fuck, jeg kan det ikke. Jeg har også altid været ret meget opmærksomhed på, altså sådan fra dine følgere, om hvad du egentlig er. Det har ikke altid været positive kommentarer, der er kommet omkring det. Så
Så det har sgu påvirket mig nogle gange og presset mig lidt ud af situationer. For eksempel som den her, hvor jeg bliver lidt nødt til at fortælle det. What the fuck? Hvorfor kan I ikke bare lade mig være? Lade mig være den, jeg er sådan, uden hvorfor at... Hvorfor er det så negativt? Ja, og hvorfor fuck skal du overhovedet have en mening til det? Det kan frustrere mig så meget, jeg kan blive så sur over det. Du må da også være røvhamrende træt af at holde det hemmeligt. Fordi du går jo bare med et kæmpe del af dig selv, bare og du ved, lukker det inde. Men synes du, at jeg sådan skal tage jer til at være med i det der radioprogram? Du vil jo gerne sige det. Ja, det vil, godt det vil jeg gerne. Jeg synes, det er en virkelig god mulighed, og jeg tror det også, det er rart for dig. Jeg tror, jeg gør det. Jeg synes, det er fucking sejt, du tager det her step og ligesom sådan der. Puh, nu gør vi det. Mm. Og nu. Thank you. Of course, honey. Honey. Ja. Ja. Fuck, det er nøjere. Men jeg synes også, at det er lidt sejt. Det må man da gerne sige. Det er skide. Ja, selvfølgelig må du da sige det. Fuck janteloven, eller sådan der. Du er jo skide sej. Ja, jeg er fucking sej. I dag fejrer jeg min 31-års fødselsdag. Jeg er sindssygt glad for, at mine tætteste venner de er her. Og vi skal bare have... Det er mega sjovt, og vi skal spise god mad, og vi skal være fulde. And we're gonna have fun. Hello! Skal jeg sige noget? Ja, lige hej, velkommen. Og Samantha, der har planlagt det hele. Samantha, min bedste veninde. Samantha har faktisk hjulpet mig med at planlægge den her fest. Hun har fundet stedet. Hun har sørget for alt, og det hun faktisk tit gør for mig. Jeg holder ikke en tale, by the way, men jeg vil bare lige hurtigt sige. I længe har jo ikke holdt 30 års fødselsdag, så hvis I tænker, hvorfor jeg vil tage med til 31 års, men ikke den 30. Sidste år, hvor jeg blev 30, der holdt jeg ikke min fødselsdag, selvom jeg gerne ville. Men det var kaos med Morten. Jeg havde intet overskud til noget som helst. Så i år, så tænker jeg, nu gør jeg det sgu. Og det skal være stort, og det skal være fedt, og det skal være amazing. Og jeg er så glad for, at Samantha hun har hjulpet mig med det. Jeg laver en masse Insta-stories, og det gør jeg egentlig altid, uanset hvor jeg er, hvis der sker noget exciting. Og det gør det jo i aften. Jeg synes, at alle ser gorgeous ud, og vi har en god aften, så selvfølgelig skal man følge og lige følge med i, hvad der foregår. I dag der skal jeg jo fejre, at jeg har landet tre tøjkollektioner med Naked, så jeg skal ud og fejre det med Thomas. Er du glad? Ja. For helvede. Tre kollektioner? Mm. Naked? Ja. Er spændende. Det er for vildt. Det er spændende. Jeg glæder mig. Som alle ting handler det jo ligesom om at gøre det på det rigtige tid, hvor du også har overskud både i dit liv og ligesom lidt mere ro på. Og det nu. Det har helt klart været nogle hårde måneder. Jeg har rigtig tit haft brokket mig over mit arbejde, men jeg har fundet gejsten igen, og det er jo også sådan noget, som de her projekter gør, og det er jeg bare helt vildt glad for. Det er meget godt udvalg. Imponeret. Altså hele designprocessen jo. Mm. Der er du jo... Altså du er med ind over fra A til Z jo. Men har du set alle de der designs? Du har. Alt det er. Du har allerede kigget på den. Ja, ja. Du er hurtig. Ja, ja. Det er så fedt at have så stor indflydelse på den her kampagne. For det er noget, jeg skal sætte mit navn på. Og det er noget, der skal repræsentere mig. Så selvfølgelig skal jeg have så stor indflydelse på det. Jeg tror, jeg sendte et oplæg til dig i går. Og du er jo allerede begyndt at fatte noget ned nu her. Det er jo, det er jo sindssygt sejt. Nævnte hele tiden sådan omkring, hvorfor de også har valgt dig. Det, som han også ligesom lagde lidt vægt på, det var også, at du skiller lidt ud fra, hvad der ellers er. Også, at du viser så meget personlighed og identitet i din profil. Og jeg tror, det er det, som de ligesom også er blevet fuldstændig forelsket i. Ja. Jeg er bare helt vildt glad for at kunne få den mulighed nu, også hos jer, at det lykkedes, ikke? Jo. Jeg synes fandme, det er sejt godt, at jeg har landet den her også. Det er jo dig, der har lavet den på vandet. Det er jo dig, der har landet den. Det er jo dig. Du er fucking sej. Det her er jo en kæmpe mulighed for mig, og jeg synes, det er helt vildt, at jeg kan nå hertil at få de her muligheder, på trods af, at jeg ikke har en uddannelse inden for det. Men det viser jo også bare, at YouTube
i mine øjne i hvert fald, er en uddannelse, og det kan føre mig til visse mål. Og jeg kan slet ikke overskue og tænke på, hvad der kan ske i fremtiden, hvis jeg kan opnå det her, når jeg er 19. Det kommer over til at gøre alle mulige sindssyge ting for fremtiden, ikke? Det kommer til at åbne så mange døre, tror jeg. Skål. Skål for helvede. Skål for helvede, mand. Godt. Det var en ordentlig skål, det der. Det var det. Lad os lige sætte os, så kan vi lige, ja, så kan jeg lige snakke lidt med dig. Ja, meget gerne. Hvor gammel er du? Jeg er 25. Ja. Ja. Nu skal du jo nok også til at komme i gang, ikke? I know. Ja. Ja. Jeg har jo sendt dig en tekst, ja, som er en sådan lidt neutral tekst. Ja. Man kan sådan starte med at lave et lidt almindeligt bud, og så, så må vi se, hvordan det går. Og så, ja, så giver jeg lige nogle kommentarer på det. Meget gerne. Jeg filmer dig, fordi det er nogle gange sådan, sådan allerførste take i virkeligheden er det bedste. Ja. Det handler om at glemme sig selv, og ligesom bare være til stede i teksten. Ikke? Mm. Og så gør det ikke så meget, om du siger lige nøjagtigt det, der står eller ej. Det var lidt en udfordring faktisk at blive placeret i en stol, men jeg var sådan, da jeg lige sad der, så var jeg sådan lidt, wow, nu er jeg nervøs. Ikke spændt, nervøs. Forleden nat vågnede jeg, fordi hun skreg så højt, at jeg nærmest fløj ud af sengen, gennem luften og ind på værelset. Det er fjerde nat i træk, at jeg blev vækket på den måde. Prøv lige en gang at fortælle mig, hvordan havde du det? Hvordan havde du det nu, når du lavede den her? Jeg havde det egentlig sådan okay, tror jeg. Ja, ja. Du skal virkelig arbejde med det der med at stole på, at less is more. Jo mindre du kan gøre, ja, jo mere troværdigt bliver det. Nu synes vi skal prøve at tage en til. Jeg blev helt svimmel af den her høje skinger lyd lige ind i mit øre. Men når jeg ser ind i hendes øjne, så ved jeg, at jeg elsker hende. Og jeg har aldrig elsket nogen så højt før. Den var rigtig god. Ja, det var. Du kunne godt mærke det. Ja, det føles faktisk rigtig dejligt. Det synes jeg faktisk, det er blevet rigtig meget bedre. Mm, ja. Så du har noget. Og jeg synes, det hjælper dig, at du har en tryghed over for kameraet. Mm. Altså, du er jo ikke bange. Nej. Det ville være meget underligt, ja, hvis jeg var det. Ja. Ja. Men der er jo masser af ting, tænker jeg sådan, altså hvis de for eksempel skulle lave noget Peter Pan eller sådan noget med klokkeblomster og sådan noget, som du ville være oplagt til, for eksempel. Hvis der så dukker noget op, så ringer vi og spørger dig. Tak for muligheden. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Jeg tror, det gik godt. Og jeg synes faktisk, på den korte tid, det var, der jeg faktisk lært rigtig meget. Det der med, at less is more, og det er jo faktisk bare en generel ting. Jeg er spændt på at se, hvor det her det tager mig hen, og om det fører til noget. Det håber jeg jo rigtig meget, at det gør. Lad os sætte os ned ved vandet, så kan vi æde, og så kan vi lige snakke. Astrid og jeg, vi er blevet super tætte her på det seneste. Nu har vi jo boet sammen i sådan 3 uger, hvor vi sådan virkelig intens har været sammen. Og altså sådan, jeg har bare virkelig lyst til at dele alting med hende. Relationship goals! Ej, hvor optur. Hvordan gik det egentlig med Emilie? Vi var jo sammen her for nogen. Vi snakkede faktisk om, hvorvidt jeg skulle springe ud. Eller om, hvordan jeg skulle springe ud i et radioprogram. Ja. Som jeg havde fået tilbudt om at være med i. Jamen, jeg er blevet tilbudt det her at være med i det her radioprogram, hvor man ligesom indirekte godt vidste, at dem, der medvirkede, var til fyre. Jeg har egentlig haft lyst til at medvirke i det, men jeg har simpelthen valgt at sige nej, fordi at jeg føler sådan, at jeg er så privat omkring min seksualitet, og noget, der er så sårbart og sådan, så privat for mit vedkommende, det synes jeg bare virkede forkert, hvis jeg lige pludselig skulle dele på så mange forskellige platforms. Nu er jeg jo også i gang med at sige det i det her tv-program, vi er i gang med at optage, og som optages lige nu. Jeg føler også, at du fra start af ikke har ville have, at det bliver til noget stort. Altså, det er ikke nogen big deal. Nej. Det er jo din historie at fortælle, som du skal gøre på din måde, og du skal være tryg ved det, ikke? Jo. Jeg har heller ikke tænkt mig at lave en video på YouTube. Jeg har tænkt mig at sidde og sige det til kameraet lige her. Ja. Og det er min måde at sådan springe ud på.
her kan jeg egentlig bare snakke om det, som jeg har lyst til at snakke med dig, fordi du er min gode veninde, og sådan bare gør det. Ja. Og så bliver det bare vist sådan. Hvad tænker du så, når det her kommer ud? Jamen, er du ikke nervøs? Altså sådan, jo, jeg er røvnervøs. Altså, jeg er så nervøs. Altså, jeg er nervøs på dine vegne. Jamen, jeg sad her den anden dag, og jeg var sådan, gud, er det overhovedet det rigtige, jeg er i gang i? I starten, både i min YouTube-karriere og dengang, at jeg begyndte at optage her, der var jeg meget sådan bevidst om, hvordan folk de så mig, hvilke billeder og indtryk de fik af mig. Og nu er jeg egentlig bare blevet sådan, ved du hvad, altså sådan, jeg er lidt ligeglad. Så et eller andet sted, fuck hvad folk tænker. Mm. Det er jo ikke noget, at jeg som sådan vil tage til mig. Og det er nu, jeg selv kan acceptere det. Fordi hvordan skulle andre folk acceptere, at jeg var det, hvis jeg ikke engang selv kunne? Eller sådan. Jeg er jo homo, og sådan er det. Altså, og det er 40 millioner mennesker i den her verden også. Præcis. Og det er det mest naturlige i hele verden. Ja. Prøv at tænke på, hvor mange du kan hjælpe på en eller anden måde. Der er jo så mange, der synes, du er møge sej, og nu synes de sikkert, at du bliver endnu sejere, fordi du tør at snakke om det her, ikke? Jo. Det er rigtigt. Skål for dig. Ja. Jeg synes, det er fucking sejt. Du kommer til at gå mok herfra. Mm. Det ved jeg bare. Du kommer til at fucking stige amok på YouTube, jeg ved det. Jeg håber da, at fremtiden bringer, at jeg bliver ved med at lave det, jeg godt kan lide at lave YouTube, og jeg får nogle fede projekter i fremtiden, og jeg kan blive ved med at være noget inden for mediebranchen. Og så håber jeg, at jeg finder kærligheden på et eller andet tidspunkt, at jeg finder en kæreste, som jeg har det godt med. Og så, men det altså, er vel helt normalt, at man håber på det som 18-årig. Ja. Det var god mad. Ja. Og en god det bajs. Det er simpelthen dejligt. Og godt selskab. Som mennesker, jeg skal ind og lave det fedeste, som i en barndrøm går i opfyldelse, fordi jeg skal lægge stemmen til en Disney-film! Ah! Jeg tror, mine følger, de bliver alle vilde, når der sådan, de finder ud af, at jeg skal lægge stemmen til en Disney-film. Også fordi de ved, hvor meget jeg elsker Disney, og det her det er bare sådan en stor drøm for mig, der endelig går i opfyldelse. Hold kæft! Bare klip. Det er Camilla Frederikke. Hej! Hej! Tak, jeg møder dig. Mange tak, ja. Camilla Frederikke. Ja, hej. Yes. Det er en lille barnedrøm, der går i opfyldelse her, vil jeg sige. Ja. Jamen, så er du kommet til det rigtige sted. Camilla, du skal jo være en ung pige, der sidder i en sportsvogn. Ja. Og du er ude at køre, og lige pludselig så bliver I overhalet af en af dine store helte, nemlig Elastipigen. Der bliver jublet, og du kan næsten ikke tro dine egne øjne. Ja. Og vi tager en replik ad gangen, lytter på den amerikanske og finder energien. Ja. Og så er det dig, og så taler du oven i det amerikanske. Ja, og prøver at ramme det samme udtryk, som de har. Ja. Jubel lidt. Du kan godt starte på 01 med noget jubel, og så det der sådan. Ja. Jeps, lad os prøve det. Sådan! Perfekt. Lige præcis. Rigtig fin energi. Jeg elsker mit arbejde som influencer, og det er ikke noget, jeg vil bytte væk for noget i verden, men jeg kan også bare mærke, at der er noget, der virkelig gør mig glad ved at lave det her med at performe og spille skuespil og teater. Det ligger bare så dybt i mig, og hvem havde troet, at lille Camilla Frederikke skulle nå så langt, efter at bare have lagt nogle make-up-videoer ud på YouTube? Så du har lige en replik mere her. Nemlig lige præcis. Så fedt. Så jeg er super glad. Sådan. Tak. Tak. Pilou Asbæk er med i en ny rolle. Ja. Pia Rosenbaum, ikke at forglemme, som... Mila, der er Mila, der er hun er endnu skønner. Men nu er du med i en Pixar-film. Ja, det er så vildt. Tusind tak. Du gjorde det rigtig godt. Jeg var meget, meget glad for det, du har lavet. Jeg er så glad for at høre. Super godt. Hvis det er sådan, at du har lyst til at lave det her, så vil jeg bare sige, at det er mere og mere sådan, at vi har YouTubere i studiet. I er jo sådan en ny slags, ligesom dengang stand-upperne kom. Ja. Og vi oplever jo, at I går ind med en masse fed energi og kommer med noget af det, vi godt kan lide. Smil i stemmen, og I synes, det er sjovt. Ja.
derfor, så hvis vi finder nogle roller, hvor vi tænker, det er da lige dig, så er det absolut en mulighed. Hakuna Matata! Er det blåeste ord? Nemlig. Jeg vil så gerne så meget mere det her. Det er virkelig en drøm for mig, og det er virkelig noget, som jeg bare brænder for. Så jeg håber, at næste gang, at jeg laver sådan noget her, for der skal være næste gang, så er det mig, der får skærmen, og ikke bare en tegnefilmsfigur. Skal jeg åbne den nu? Så pæne. Du er en sindssygt stærk, smuk og modig boss, babe. Yes. Og jeg ved, at dit nye år vil bringe dig masser af succes og mænd. Der stod ikke mænd! Før i tiden, der spurgte mine venner altid, hvorfor kommer du ikke mere ud? Hvorfor laver du ikke flere ting med os, og vi savner dig? Og jeg gik faktisk aldrig ud, og jeg gad ikke. Jeg var bare så deprimeret og ked af det hele tiden, og jeg kan tydeligt mærke, at det har ændret sig rigtig meget i år. Jeg er ude hele tiden. Mit forhold med mine venner er blevet bedre. Jeg er kommet tættere på dem alle sammen, og det gør mig bare sindssygt glad, fordi jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man har et godt forhold med sine venner og opretholder et socialt liv. Overvej lige den her tyr, jeg har fået. Jeg er en tyr, jo. Jeg besluttede, at i år, der skulle mit liv altså være anderledes. Jeg vil gerne blive glad igen. Jeg vil gerne have det bedre igen. Jeg er begyndt hos psykolog. Morten er flyttet ud. Jeg har det godt med Alicia alene derhjemme. Min karriere går virkelig godt. Så jeg synes, jeg gør alle de rette ting, og jeg kan mærke, at jeg er begyndt at få det bedre og bedre. Jeg er så glad for at se dig så her. Jeg har meget mere overskud til at gøre ting og bare sådan enjoy life. Skal vi have en boobs med? Obviously skal du have din boobs med. Situationen med Morten kan stadig godt være kaos, og det hele er lidt en rutsjebane stadigvæk. Men jeg har fået det bedre, og jeg er blevet mere glad. Og jeg er begyndt at kunne lide mit liv igen. Og jeg synes, at jeg er så småt at være få de ting, jeg fortjener igen. Der er mega meget gang i festen nu. Jeg synes, vi er ved at komme godt i gang with the drinks. Og vi skal faktisk videre på Orange og danse, og I må ikke komme med. Because shit is going down.